Så venter jeg lige til, at forsvareren åbner benene, og så sparker jeg den igennem, og ja, det var en forløsning. Det var klasse. Pelle Bundgaard, det lykkedes at vinde 3-2 herovre i Fremama. Hvordan oplevede du kampen? Jeg oplever faktisk en kamp, der går frem og tilbage. De har også nogle chancer, og vi har også mange. Vi synes faktisk, vi skal score flere, end vi gør, men vi udnytter også nogle af vores chancer, og det gør også, at vi vinder kampen. Det er vel rart nok at vinde, og den her pokal overraskelse ikke sker, ligesom det gjorde mod FCK, tabt til Nykøbing her i aften. Ja, ja, selvfølgelig. Det er selvfølgelig klasse, vi går videre, og det er vi alle sammen glade for. Philip, du kommer også selv på tavlen med scoren. Hvordan vil du beskrive din egen scoring? Jeg vil beskrive det, at Klysner han tager den, og så sprinter han op i midten, og så beder jeg efter bolden, så får jeg den inde ved midten her, og så venter jeg lige til, at forsvareren åbner benene, og så sparker jeg den igennem, og ja, det var en forløsning. Det var klasse. Og det var lækkert nok at komme på tavlen igen på seniorniveau igen. Ja, mega, mega lækkert.